her, den giver sådan en matte effekt. 70 kroner, tak. Ha' en god dag. Tak. Hej, hej. Jamen, for det første kan jeg godt lide make-up. Så det er en god ting at arbejde herinde. Og så kan jeg godt lide at have den der kundekontakt. Det giver mig sådan en glæde ind i, at jeg ligesom har hjulpet andre med et problem, de har haft. Jeg har fået meget selvværd. Ikke selvtillid, men selvværd. For selvtillid har jeg altid haft. Men selvværd, lige det der boost, man får inde i sig selv, at man faktisk er god til noget. Det er rart for mig, at man bliver sådan personlig med kunden. Og nogle gange så kan man faktisk så godt blive meget personlig, hvor jeg måske også fortæller nogle personlige ting om mig selv. Fordi man får det der bånd til hinanden. Og når kunden kommer ind til os, så er det jo fordi, at de stoler på en. Hvis de tør at stille sådan nogle spørgsmål, som for eksempel, at de har svamp eller hvad det ellers kan være. Rikke, hun er god til at sætte mig i gang med ting, og jeg føler også, at jeg får lov til at bestemme en lille smule. Altså, ikke fordi jeg bestemmer helt vildt meget, men jeg får da lov til at, hvis der lige er et eller andet, jeg lægger mærke til med skilte eller et eller andet, så får jeg lov til at lave et skilt eller lave hyldeforkanter eller altså, og det der med, at man går og rykker frem og sådan noget, at man kan se butikken egentlig ser pæn ud. Jacqueline, hun er en stolestråler her i butikken, og hun er rigtig, rigtig god til kunderne. Hun er meget på, hun er meget glad på arbejde, hun er rigtig god til at snakke med mennesker, og det er en stor del af det at være i en butik, at man har lyst til at møde alle typer mennesker hver eneste dag, og at man ikke er bange for at stille sig op og sige hej, hvad kan jeg gøre for dig? Der er gode uddannelsesmuligheder, både i forhold til de 2 år, det tager at være i lære, men også efterfølgende, fordi Matas er jo en stor kæde, så har man lyst til at skal flytte til København og arbejde i en butik der, så kan vi også hjælpe med det. I starten, da jeg var her, der drømte jeg meget om, at jeg gerne ville være butikschef. Men nu der føler jeg egentlig, at jeg gerne bare vil være i Matas. Bare det at være omkring kunderne. Jeg har egentlig ikke lyst til at være noget højere. Bare være i Matas. Det er fedt.